Det er lægevagten. Han er faldet ned fra anden sal, siger du. En ambulance? Ej, de har også andet at lave. Ja, det har de. Har han ondt? Nå, men så må du give ham 2 på måleren i prægen, og så må I gå til en læge på mandag. Hej, hej. Det er lægevagten. Astmaanfald, siger du. Han er blå i hovedet. Han kan ikke få luft. Ej, men så beder du ham lige om at trække vejret ordentligt. Ja. Ej, men det har vi overhovedet ikke ressourcer til nu. Du må bede ham om at trække vejret ordentligt, og så må I gå til en læge på mandag. Det er lægevagten. Der er en, der er blevet påkørt af et tog, siger du. Og hans ben er inde under skinnerne. Der er blod overalt. Ej, men så beder du ham at rejse sig op og gå over og tage toget den modsatte vej. Det stopper lige ved sygehuset. Det har vi overhovedet ikke ressourcer til. Vi kan ikke bare komme ud til sådan noget der.